Vi får en donation også i turbo. Så vi skal bare lige drop rigger. Så ja. I kan se, at vi er rigtig mange inde på serveren nu, når jeg er opsat der. Det er fordi, vi holder et lille event. Eller stort event, kan man godt sige. Der var EVM. Oj. Tusind tak til også i turbo for en donation. Oj. Ja. Hvem må han give, hvis han skal være klar? Oj, 4K. Tak. Tusind tak til os i Tuba for den gode donation. Vi ses i en video, hvis der kommer flere donation. Hej. Så får vi en donation af Victoran19. Drop Rigger. Og ja, der kommer det. Fuldsæt Mario og et Master og 22 Gables. Tusind tak til Victoran19. Så er der mere? Ja, han dropper lige lidt der i hvert fald. Han droppede cirka næsten 3 sæt. Tusind tak til Victoran19 for god donation. Vi ses i en video, hvis der kommer fat donation. Aha. Vi får simpelthen lige en donation af Ossi Turbo. Skriv lidt til ham. Ossi Turbo. Jeps. Lad os lige se, hvad han giver til os. Ui, der er lidt gaps. Luigi's for Marvel. Vi fjerde hjem. Nej, det er pænt også i 500. Tusind tak til også i Tube for den gode donation. Vi ses i en video, hvis der ikke kommer flere donation. Hej. Vi får en donation af Oscar the Hero nu. Så lad os bare lige se, hvad han dropper. Ui. To Kubaxes og en Yoshi om. Det kan altid bruges. Lad os se, hvad der er mere. Og noget Mario gear. Det er en god donation. Og han bliver ved med at droppe ting. Hvor mange boosters er der? Der var en gaps der. 22 gaps. Tusind tak til Oscar the Hero for den gode donation. Vi ses i en video, hvis der kommer flere donation. Hej. Halløjse alle sammen, og velkommen til den video. I dag sidder vi inde på MarioPV, og jeg har ikke uploadet noget MarioPV i et stykke tid. Så jeg tænker, der kommer en MarioPV episode i dag. Vi sidder sammen med Hjelte. Du kan lige tale. Ja, det er mig. Og vi sidder med Drumline, som aka kørekort. Ja. Så ja. I kan nok se på mig. Jeg har lidt ting, jeg kan åbne, da jeg bare har taget min kit sådan lidt. Så lad os egentlig bare lige åbne så. Fik vi en pæn mængde mushrooms. Og så ser det ud til to af hver pot. Og så lad os se, om vi fik ikke nogen flere, men fik vi penge. Og en fjerde, en key og to golden apples. Nu kommer der bare lige nogle klip med nogle keys åbne. Så fik vi spillet nogle keys, og jeg tænker bare lige, vi cutter til, at vi jumper. Så er vi tilbage, og vi putter bare lige ned. Og et pregame også lige. Jeg tænker, vi prøver at gå frem her. Han er EV, please, sexy. Han er EV. Oh, det er han så. Og vi har ikke dips. Ja, det gør han. Og så tager vi den anden vej. Her. Så, jeps. Er der en, der kan cut spawn? Og det ser ud til, at der er nogen nede i kæfen her. Og det der er så lidt træls. Men ja. Håber I gerne vil smide et like, hvis I vil have Mario PvP episoderne tilbage. Og så tænker jeg, at ja. Jeg laver en giveaway, da det er... Oh, nej, nej, nej. Ja, ja, gå på. Drenge, der er en lige foran spawn. Ja, jeg er død. Jeg fik en. Kan jeg se, hvad han er? Ja, I må lige undskylde, hvis vi stiller. Jeg er lige en af jumpet på her. Der er god action. Nu
Nej, jeg er død. Det er jo så, hvad det er. Ja. Jeg tænker, at vi laver en giveaway i den episode, da vi... det er lang tid siden, der er kommet noget meget... Mange, så jeg synes lige, at vi i episoden, der viser vi Gearing. Men vi kan holde det, til vi jumper igen. Så er vi tilbage, og vi prøver dig egentlig bare. Og kun til vi så hører det, så de kan høre det. Og ja. Yeah. Og nu tænker jeg bare lige, at vi prøver at gå for den. Der er en dernede, hvis vi prøver at gå for den. Nu har vi jo speed effecten. Jeg ved, at jeg kan ikke gøre noget. Jeg er fucking person på mig. Og jeg er også fuld i venner. Bare uden dip. Og en bing. Oh shit. Bite mall eller et eller andet. Vi jumper bare lige ned igen. Pyk jeg bare lige. De er mange nede, som vi nok kan se. Vi er lidt trolls. Men ja, de giver i hvert fald lidt action til videoen. Oj, mit liv. Okay, jeg dør nu. Jeg dør. Ah, min liv tror du, at du killer over andet. Hvad? Nå, vi kører bare lige til vi dømmer igen. I morges vil vi dø lidt meget, men det er så hvad det er. Så er vi tilbage, og vi potter bare lige igen, ikke? Eller jeg gør i hvert fald, jeg ved ikke mere. Og så pregapper vi lige, og så lad os håbe på, at vi kan nakke ind i hvert fald en af dem. Det var fedt. Og der er en her, der er de pænt mange der nu. Okay. Og det ser ud til, at de er pigger på lige. Jeg gør det også. Ja, de er gået. Åh, mand. To på mig. De er ret stærkt, dem dernede i hvert fald. De er rigtig stærkt. Er du ude? Jeg kommer bare ud nu med en gang. Og jeg fik en. Nej, så jeg har noget hjælp. Og ja, det ser ud til, at jeg dør med det. Det er jo lidt træls, men lad os bare lige få et chok i gapsen. Det er det værste. Jeg prøver simpelthen at komme og hjælpe den. Hvor er den lige cirka? Nede bagved. Okay, den er nede. Åh, de står bare tre på mig. Hvor er han anden eller? Han er ikke hernede i hvert fald. Jeg har lige været. Okay, jeg er død simpelthen der. Det er så lidt ærgerligt. Men jeg tænker bare lige, at vi viser Gearing. Så vi kolder lige til beviserne. Ja, så står vi her i mit home. Jeg har timer, som I kan se. Så ja. Her er Gearing Herring simpelthen. Der er cirka halvandet. Lidt over en halvandet stik gaps. Og det skal lige siges, at den her Gearing er lavet af Batman 222, som har været staff. Ja. Så det er egentlig super fedt, han har givet laven. Ja. Kan vi lige klikke gaps op igen? Ja, og så er der lidt korfolde, nogle keys og lidt boosters. Så ja, alt det her kan I vinde. Der er ja, 4 stacks af dem her, og 4 stacks korfolde, 2 af hver key, 4 til hver mushroom og 6 boosters. Alt hvad I skal gøre, det er at like videoen, subscribe til kanalen. Ja, I skal skrive, at jeg deltager, jeres inkernavn. Og ja, så vil jeg trække vinderen den 21. Så ja, glæder til. Og nu kolder vi bare lidt, så vi jumper igen. Så er vi tilbage, og jeg tænker, at det bliver det sidste jump for lige nu. Så ja, yeah. Skal jeg se FIFA og Marketeer sådan noget, så lad os bare lige gå ned og hjælpe dem. Det er med team. Og så er der en, der går ned for at være Rod Spam. Det er da super fedt. Så ser ud til, at vi teamer med FIFA. Ja, der er mange, der siger, der en er en random pige deroppe og en dernede. Nu tænker jeg, at vi kan vise den sidste. Der er mange, der ikke ved, hvor den er henne. Så lad os vise den frem, så alle ved det, tænker jeg. Det er simpelthen i hernede.
Og lige der. Den kan jeg så ikke tage. Men ja, der er den sidste random pige. Så nu ved I, nu burde alle vide det. Hvis I ikke vidste før, så ved I det i hvert fald nu. Så det er egentlig bare perfekt. Ah, men altså, hvad fanden ud af det? Perfekt. Nå, ja, så nu vil I være for Kina. Husk lige at, ja, den der giveaway kan I jo deltage, hvis I vil have det gaps. Så ja, og så, ja, I har nok set i starten, at der er blevet doneret en del. Jeg ved ikke, om jeg har i hvert fald 12 10 donations, eller ikke? Jeg ved ikke, om jeg gider putte dem alle ind. Ja. Det er måske ved... Okay, nu må I godt stoppe med Rush Bang. Jump. Rigger. Lad os lige se, om vi kan... Okay, der fik vi lige... Der rinkede vi op. Det er så skidt. Jeg har stadig putt i lidt tid. Har vi en til at ligge en EC, så kan vi lige putte den nemlig. Det er lidt rich putt det her i hvert fald, det her jump. Ej, jeg har ikke nogen til at ligge der. Gå lige ind i vores pivet. Om 3, 2, 1. Ej, wow. Oh my god. Lige tænke folk, at jeg gider jump nu. Giv ham der fix. Jeg tænker lige, vi kan gå hernede, eller nogen F. Nej, jeg gider ikke time, når I er væk nu. Wow, han skader meget. Fuck mit liv. Nå. Jeg tænker lige, vi cutter til, at vi sætter videoen af. Så vi ses. Ja, så fik vi fyldt keys. Og ja, jeg vil sige mange gange tak for at se med den her video. Husk at smide et like, subscribe gerne til kanalen. Det er slet ikke, hvis jeg har noget ikke lyst, så kommenter hvorfor. Og så ses vi bare i næste video. Hej.